Året er 1964. Takten slår Sanna Beatles, tonen er skarp, og pipen har fået en anden lyd for Victoria og Connie, hvis ungdomsdrømme er erstattet af en virkelighed inden for hjemmets fire vægge. De voksnes rækker. En medrivende roman af Anna Grue, der tegner et kærligt tidsbillede af Danmark i 1960'erne.